Og velkommen til Alt.js. Mit navn er Charlotte. Det her er Snowy. Vi står her midt på Marcels farm, som er en hyggelig børnepist midt i Alpe. Og vil rigtig gerne dele det her gode vejr med jer. Vi har høj sol. Og flot himmel. Og lækre hvide pister. Så I kan godt glæde jer. Og det vejr, det holder hele ugen. Og Snowy glæder sig til at se jer alle sammen. Og det gør jeg også. Så vi ses. Hej.